Der vises her en ganske kort demonstrationsvideo af, hvordan man kan komme i gang med at bruge maskinskrivning med EDB. Vi starter først en browser op, i dette tilfælde Internet Explorer, og så vælger vi det faneblad, der hedder Download, og kan se, at vi har mulighed for at downloade en demoversion af maskinskrivning med EDB ved at klikke på den knap, der hedder Demo Exe. Vi bliver nu spurgt om, hvorvidt vi ønsker at køre eller gemme eller annullere, og vi vælger at køre filen, hvorefter at der bliver downloadet selve installationsfilen, som derefter vil starte. Lidt afhængig af, om der er klikket af i, at dialogboksen skal lukke, skal man selv lukke dialogboksen, når den er færdig. Så bliver der spurgt, om vi ønsker at køre filen. Det gør vi. Og der sker nu det, at installationsprogrammet starter. Først bliver filerne klargjort til at blive installeret på PC'en, og vi klikker nu på at ville fortsætte for at installere, så vi klikker på fortsæt på alle knapperne. Og programmet er nu færdiginstalleret, og jeg skal nu starte det. Det gør jeg ved at klikke i startknappen nede i venstre hjørne, og jeg kan nu se, at der er lavet et ikon til maskinskrivning med EDB, og ved at klikke på det, starter programmet. Jeg bliver nu bedt om at bestemme, hvor statistikkerne og top 20 listerne skal gemmes. Og det sker, fordi det er første gang, jeg starter programmet, og der bliver foreslået, at der bliver lavet nogle mapper under det sted, hvor jeg installerer det, og det accepterer jeg ved at klikke på gem-tasten. Og så er vi klar til at starte. Vi skal taste en klasse ind, og vi kalder klassen for Priva, og taster jeg mit navn ind ved at klikke i brugernavnet. Så siger vi OK, og jeg får nu at vide, at der ikke er adgang til klassens highscore-liste. Det er klart, det er første gang, jeg bruger det her program, så der er ikke lavet statistikker. Derfor ønsker jeg at lave highscore-listerne og oprette statistikkerne for Hans. Jeg svarer ja til de to ting. Jeg skal indtaste et password. Jeg skriver tallet 1 og bliver spurgt, om jeg ønsker at bruge den nuværende skærmopløsning, eller om der skal ændres. Og jeg ønsker ikke, der skal ændres, så jeg svarer nej til spørgsmålet om, at der skal ændres til 1024,768. Godt. Og nu er vi nu inde ved maskinskrivning med EDB, hvor vi kan se, at der er en række faneblade, skriveøvelse A, skriveøvelse B, korrektionsøvelser, og der hvor man skriver, og indstillinger. Og i demoprogrammet er der kun mulighed for at skrive i ledetaster, eller om dette program, og lad mig prøve at vælge om dette program, og tage det første serienummer, og klik OK for at starte. Før vi starter, er det vigtigt at få placeret fingrene på de rigtige taster. De skal placeres på ledetasterne, og det er de taster, som er mærket med den mørkegrå baggrundsfarve. Det vil sige, venstre hånd, der skal pegefingeren være placeret på F, langemand på D, og ringfingeren på S, og lillefingeren på A. Og de har hver sin farve. Tilsvarende med højre hånd, der er ledetasterne J, K, L og E. De forskellige farver indikerer, hvilke taster, som den pågældende finger skal passe. For eksempel, venstre hånds lange mand skal passe de gule farver. Det vil sige, at den skal være placeret på ledetasten D, og så skal den taste på bogstavet E og 4-tallet og C'et. Og kun de 4 taster. Hvis vi eksempelvis tager ringfingeren på højre hånd, ja, så skal den placeres på ledetasten L, og den skal passe L, O og 9-tallet, og punktum og alt-tasten, og kun de taster. Det vil sige, at hver finger har nogle ganske bestemte taster, de skal passe, og ikke andre. Dermed skal fingeren ikke bevæge sig særlig langt, fordi den skal passe de taster, der er i nærheden, og det vil sige, at det giver en hurtigere skrivning,
Og da fingeren ikke skal bevæge sig særlig langt, så er der også en større chance for, at fingeren rammer den rigtige tast, og dermed giver det en mere sikker skrivning. Tommeltotten skal passe mellemrumstangenten, og det er ligegyldigt om det er venstre eller højre tommeltot, man bruger til det. Det er så meningen, at jeg skal skrive de ting, der er i den øverste ramme. Og når jeg skriver forkert, kan man se, at der bliver en markering af det, jeg tastede. Det var meningen, at jeg skulle taste mellemrumstangenten. Jeg kom til at taste på et T, derfor er T et rødt, og mellemrumstangenten er grøn, fordi det er det forventet, at jeg skulle taste. Jeg skal nu skrive et L, og jeg kan, hvis jeg skriver en fejl, et J, kan I se, eller et Y, jeg kan ikke skrive videre, før jeg taster et L. Og tilsvarende med det sidste, der skal jeg skrive et punktum. Hvis jeg laver et komma, kan jeg ikke komme videre, før jeg taster det rigtigt. Og først når jeg taster det sidste bogstav, er jeg færdig. Jeg får nu en statistik over, hvordan jeg har skrevet, og I kan se, at jeg har skrevet med en hastighed på 177 anslag per minut og en fejlprocent på 1,47. Jeg kan se, at det er skrevet tilfredsstillende, fordi jeg har fået en grøn markering. Jeg kan klikke på detaljer, og derved få se, hvilke fejl jeg har lavet. Ja, der hvor jeg skulle lave et L, lavede jeg rent faktisk et J. Der hvor jeg skulle lave et punktum, lavede jeg faktisk et komma. Der hvor jeg lavede et mellemrum, lavede jeg faktisk et T. Disse ting samles sammen i en statistik, og efterhånden kan jeg se, hvis der er nogle generelle taster, jeg ikke er så gode til at ramme, at jeg så har mulighed for at bruge korrektionsøvelserne til at øve netop disse taster. Men da jeg har skrevet tilfredsstillende med de 2 grønne markeringer, kan jeg tage den næste øvelse, og så kan jeg så blive ved på den måde, indtil jeg er færdig med at skrive alle øvelserne. Herovre på fanebladet indstillinger har jeg en mulighed for at se, hvordan jeg bliver vurderet, og jeg bliver foreslået at blive vurderet efter begyndere. Hvis jeg i stedet klikker til øvede, vil I se, at jeg heroppe nu skal skrive mindst med 150 anslag per minut for at få en grøn markering, og at jeg højst må have 10 promille i fejl, hvis jeg skal have en grøn markering for fejlprocent. Hvis jeg nu kigger tilbage, her vil I kunne se, at jeg har en hastighed, der er skrevet med grøn, men min fejlprocent er nu skrevet med gul. Hvis jeg ændrer den til begyndere og går tilbage, vi kan se, at jeg har en fejlprocent, der også er skrevet med grøn. Så farverne her indikerer altså, hvorvidt jeg har skrevet tilstrækkeligt hurtigt og tilstrækkeligt sikkert. Så er jeg mulighed for at lave nogle korrektionsøvelser. Hvis jeg kan se, at jeg har svært ved at skrive bogstavet T, så kan jeg taste på T'et og få nogle øvelser, hvor jeg netop kan øve bogstavet T. Vi afslutter ved at trykke oppe på blinklyset deroppe, hvorefter programmet lukker. Næste gang vi skal starte programmet op, bliver det meget lettere. Nu klikker jeg igen på startknappen, finder mit maskinskrivning med EDB-ikon, og programmet starter op. Nu vælger jeg først klassen, det var Priva, klikker på søg-tasten og finder navnet Hans, klikker OK, og OK for at starte op, taster passwordet, som var et 1-tal, og nu er jeg i gang med at skrive. Jeg kan se det, jeg skrev sidst, det står her. Indstillingen, jeg lavede sidst, er blevet gemt, det står som begynder. Og jeg kan nu gå ind og fortsætte med den næste skriveøvelse, som er 2'eren, og jeg kan så fortsætte på denne måde. Man afbryder hele tiden med escape-tasten, hvis man vil stoppe med at skrive. Heroppe er en hel række andre muligheder.
og de vil ikke blive gennemgået i denne demonstrationsvideo, men i den næste, hvor der blandt andet bliver vist, hvordan der er mulighed for at spille forskellige spil, samt at skrive eksamenstekster. Slut for denne gang.